Jeg har glædet mig rigtig, rigtig meget til at komme her i dag og tale for jer alle sammen i forhold til det der tema, som også ligger mig meget på sinde. Hvad skal Danmark leve af? Og det er ganske rigtigt, at jeg tror på, at svaret er, at vi skal forandre og udvikle os, tilpasse os, ændre os i forhold til alt det, der sker omkring os. Og det glæder jeg mig til at sige en hel masse mere om i løbet af den næste lille times tid. I er meget velkommen til at stille spørgsmål undervejs. Men jeg skal også nok prøve at lægge 5-10 minutter ind til sidst, hvor vi så ligesom kan åbne for en debat. AU Herning, ganske rigtigt, som Per Balser var inde på, så fusionerede vi med Aarhus Universitet i 2006. Og bare lige for at få det lidt på landkortet, så ligger vi i et lille område uden for Herning, der hedder Birk. AU Herning er i virkeligheden den der bygning sammen med Innovatorium, som vi kalder den der bygning, som er et udviklings- og iværksætterhus, hvor vi også har lejet en hel del af kvadratmeterne. Og så er det i øvrigt et område med masser af kunst. Vores nye museum Hart, vores eksisterende museum, eller tidligere museum, Carl Henning Petersen, altså Alfælds Museum, Skulpturpark, Geometriske Haver, Elia, skulpturen ligger derude. Her har vi private virksomheder. Her har vi en 400-500 ungdomsboliger. Så alt i alt er det vores lille område, hvorfra vi prøver på at bedrive forskning, udvikling, uddannelse. Og der er jeg selv beskæftiget med det, der handler om ledelse, udvikling. Når jeg skal sige det kort, så plejer jeg at sige udvikling af mennesker og virksomheder. Og det er det, jeg vil sige en hel masse mere om i dag. Sådan lige i korte træk, så vil jeg sige noget om, hvor i udfordringerne ligger, så vidt jeg kan se det. Og så vil jeg sige noget om, hvorfor det efter min opfattelse er så svært at forandre. Hvorfor det er så svært at tilpasse og udvikle os. Hvorfor vi har så svært ved, det synes jeg historien er fyldt med eksempler på, hvor svært det er i virkeligheden at forandre og tilpasse os. Og så egentlig ind til det, som er sådan mit nøglebudskab og dermed også svaret. Jeg tror på, at vi skal arbejde med vores fokus, vores evne til at forstå, at det vi fokuserer på, det får vi mere af. I virkeligheden hovedkonklusionen på min egen PhD-afhandling, som jeg skal vende tilbage til. Og det er den ene ting, at blive bevidst om, hvad det betyder, hvor vi retter vores opmærksomhed og perception henad, tror jeg spiller en enorm rolle. Og så er jeg også helt overbevist om, at det skal give mening. At meningsskabelsesprocesserne mangler vi i høj grad. Vi mangler meget ofte, så vidt jeg kan se og høre mig frem til, så mangler vi nogle meningsskabelsesprocesser. Vi mangler så at sige at spørge hinanden og os selv, om alt det, vi har gang i, om alt det, vi prøver på at forandre og udvikle, også giver mening. For jeg tror, der er en tæt sammenhæng med det meningsskabende, og så i virkeligheden det, der åbner og lukker for energien, som vi har så stor brug for. Og så glæder jeg mig faktisk rigtig meget til at slutte af på et eller andet tidspunkt inden 9:30 med at sige noget om stemning. Vanskeligt tilgængelig størrelse, kan man roligt sige, men vi ved faktisk efterhånden nogle vigtige ting om, hvad der skaber stemning, og hvordan vi påvirker stemningen, og hvordan vi selv er en uadskillelig del af stemningen. Og det betyder, tror jeg, ekstremt meget, hvad det er for en stemning, hvad for en stemthed der er i det enkelte individ, men også i gruppen, eller i rummet, eller i den virksomhed, den organisation, vi nu engang er en del af. Jeg tror, stemning er noget, som vi bør have meget mere fokus på. Og så til sidst samle det her i, om ikke et nyt paradigme, så i hvert fald et nyt mindset. Hvad er det, udfordringerne handler om? Ja, det er en lang række udfordringer. Blandt andet så om mandag morgen i 2008 inde på de her 7 megakriser, hvor de taler om, at det 21. århundredes første krise var finanskrisen, men garanteret ikke den sidste. Og de er også inde på, at en af grundene til, at det ser ud som om, vi ikke kan løse disse kriser, det er, at de spiller ind på hinanden.
at når vi sådan fokuserer på den ene, så udvikler den anden sig, og vi har svært ved på en eller anden måde at få fat i og få løst de her kriser. Alt sammen noget, som I kender og hører om kontinuerligt, dagligt, hele tiden. Jeg kan sige til jer, at jeg nåede at høre et par radioaviser på vejen herud. Euro-finanskrise, jordskælv i Tyrkiet, og så det, at nu skal de voksne også igennem PISA-undersøgelserne. Bare lige for at nævne tre overskrifter fra i dag. Så kriserne er her, og spørgsmålet er, hvad er det for en tilgang, vi har til at løse de her kriser, og hvad er det i virkeligheden, der skal til? I starten af oktober, der var Jørgen Ørstrøm Møller gæst i DR2's Deadline 22.30, jeg tror det var den 4. oktober. Og der var han inde på, at der bliver ikke global vækst. Der bliver ikke tale om global vækst de næste 10 år, sagde han. Der bliver tale om langt mindre af den vækst, som alle venter på, som alle skriger på, og alle forventer, skal kickstarte den her udvikling, som vi øjensynligt er så afhængige af. Råvarepriserne vil nå nye højder. Ørstrøm talte om, at i løbet af de næste 7-8 år, der vil ressourceforbruget stige med op til 30% i verden. USA vil gå for lidt inden 2020. Og så en anden vigtig pointe, at siden 1945, der har politik, i hvert fald dansk politik, vesteuropæisk politik, handlet om at fordele goder. Etablere velfærdssystemer og fordele goder. Og Ørstrøms pointe er, at de næste 10 år kommer til at handle om at fordele byrder. Hvordan skal vi fordele de byrder, som efter hans opfattelse kommer til at skal fordeles? Så vi skal i virkeligheden vende vores retorik og vores tænkning og vores tilgang til de her ting. Mangel på energi, ressourcer, fødevarer, vand, og så er jeg glad for, at jeg lige fik skrevet til trængselsproblemer. Fordi jeg kunne ikke lade være med at bemærke, at det tog mig lige så lang tid at køre fra Herning til Aarhus i dag, som det gjorde for 10 år siden. Et sted mellem halvanden og time og to timer i virkeligheden. Og det selvom vi har fået adskillige stumper motorveje lagt til. Så vi har masser af udfordringer, og to af de helt centrale er selvfølgelig klima, miljø og så mangel på de her ressourcer. Det skal jeg vende tilbage til. Og hvordan er det så, vi møder de her udfordringer? Hvordan er det så, vi tænker omkring de her udfordringer? Ja, efter min mening, og så vidt jeg kan se, så foregår der stadigvæk en hel masse Adam Smith-tænkning. Adam Smith, som skrev den bog, der hedder The Wealth of Nations for 235 år siden, hvor i han argumenterer for, at hvis nationer skal klare sig godt, så skal man sørge for, at virksomhederne kan nyttemaksimere, effektivisere, rationalisere. Man skal sørge for, at virksomhederne på den her måde udvikler sig og klarer sig godt. Og det skal jeg love for, at vi har brugt de sidste 235 år til at effektivisere og rationalisere og udvikle den tænkning også, den tilgang. Og det er jo også, de fleste af jer kan sikkert huske den netop overståede valgkamp, det er stadigvæk helt karakteristisk, som der tales om vækst. Måske ikke nyttemaksimering, effektivisering, der bruger de nogle andre ord, men det er den samme tænkning, så vidt jeg kan se. At løsningen er, at vi så at sige sætter mere fart på den der centrifuge. Når jeg skal sige det på jysk, så plejer jeg at sige, at det handler om, kan I ikke godt have lidt mere på skovlen og gøre det lidt hurtigere? For det er sådan set den eneste vej, vi kan se os ud af krisen. Der var kun hende, den lille venstrefløjspolitiker, Johanne Schmidt-Nielsen, der sagde, det er slet ikke sikkert, at det er vækst, vi skal have. Det kan være, det er en anden form for kvalificeret udvikling. Det var der slet ikke nogen af de andre partier, der ville bruge primetime tid på at kommentere på. Det er jo simpelthen, hvorimod de konkurrerede meget om det begreb der hedder vækst. Og spørgsmålet er, jeg kan godt undre mig lidt, hvor er de politikere, der har en strategi for, hvis der ikke kommer vækst? Hvor er scenariet for, hvad vi gør, hvis væksten udebliver?
Og da det sådan, for, efter mange menneskers vedkommende, er et rigtig godt bud på, hvad der vil ske de næste 10 år, så synes jeg, det der er påfaldende stille omkring de bud på udviklingsretninger. Når man så fra den her Adam Smith-tænkning omkring nyttemaksimering og effektivisering og rationalisering, lægger nogle af de klassiske organisationsteoretiske begreber udenom, som jeg har prøvet her, så får man efter min bedste overbevisning nogle udfordringer. Der var en af mine studerende, der for et par år siden sagde til mig, i min mentorvirksomhed, vores studerende er ude i sådan nogle mentorvirksomheder, og der, i min mentorvirksomhed, sagde han, der har vi lige lavet en stor spørgeskemaundersøgelse. Over 3.000 ledere og medarbejdere blev spurgt, og ud af den undersøgelse, sagde han, der kunne vi se, at over 90% af alle respondenterne, de var villige til at peak perform. De var villige til at yde mere, end de forventede, end de troede, deres chef forventede af dem. De vil gerne være rigtig gode. Og så sagde han, så kan vi se ved at sammenholde 3-4 andre spørgsmål, at 60-70% af de her mennesker, de er meget, meget i tvivl om, hvad de skal gøre for at peak perform. De er meget i tvivl om, hvad der skal til. Og det her, det er en videnstung, højteknologisk, på mange måder velfungerende virksomhed. De her mennesker, de vil gerne yde en rigtig god indsats. De er jo bare meget, meget i tvivl om, hvad der er det mest hensigtsmæssige at gøre. En anden studerende, som jeg har i øjeblikket, som er lige på vej til at starte en kandidatafhandling, hvor hun tager udgangspunkt i en virksomheds HR, også en stor virksomheds HR-afdeling. Og jeg må sige, da hun lagde hendes idéer frem foran mig lige før efterårsferien, der var jeg også en lille smule overrasket og forbavset. For aldrig nogensinde har jeg set så mange grafer og kurver og KPI'er og indsatsområder og hensigtserklæringer og undersøgelser og tal. Og jeg var virkelig overrasket, og jeg spurgte hende sådan lige så forsigtigt, hvor havde du tænkt dig at starte? Ja, det var egentlig, hun mente, at jeg tog hendes spørgsmål, så det fik vi så en snak om. Jeg tror, at vi med den her tænkning og med den her tilgang må konstatere, at vi er nået et punkt. Jeg tror i virkeligheden, vi er nået et punkt, hvor at effektivisering, rationalisering, optimering ikke længere skabes ved at forsøge at tænke nyttemaksimering og rationalisering. Fordi jeg tror, vi er over højdepunktet. Jeg tror, vi er nået over på den anden side. Jo mere vi forsøger at presse igennem på den der konto, jo flere kriser og vanskeligheder skaber vi. Og Dalai Lama har på et tidspunkt sagt det her, at han også opfatter den eksponentielt stigende informations- og vidensmængde i verden som en udfordring. Fordi han siger, det ser ud som om, at med den her eksponentielt stigende viden og informationsmængde, og at vi er mere og mere specialiseret, så kniber det os at sætte tingene sammen til nogle bæredygtige og fornuftige og gode løsninger, som kan forbedre samfundet. Hvad er det så, vi skal, og hvordan griber vi det an? Ja, jeg tror faktisk, at man skal gøre, som min vejleder sagde, da jeg var et halvt år på New Zealand og arbejdede på Auckland University i forbindelse med mit PhD-projekt. Jeg kom ned til ham, og så stillede jeg ham selvfølgelig det der spørgsmål, hvordan er det nu, man får lavet sådan en PhD-afhandling? Så sagde han, keep it simple, stupid. Jeg synes godt, han kunne have sparet mig for den sidste. Og han blev ved med at holde fast i det. Blev ved med at sige, keep it simple. Altså, jo mere du bygger på, jo vanskeligere får du ved egentlig at lave din PhD-afhandling. Og nogle af de tanker, og med udgangspunkt i Adam Smith, har fået mig til at sige, jeg tror, det handler om, at vi skal finde ind til, hvad er så det vigtigste? Hvad er så det vigtigste? I strategilitteraturen i dag er der jo meget mere fokus på strategi som en praktik, som noget, man gør, mens man driver sin virksomhed. Det der med at lave en plan og implementere den, er på mange måder outdated. Så talte vi om de emergente, opståede strategier. Og nu taler vi i virkeligheden meget om strategy as practice, altså
at det i langt højere grad er noget, vi gør, mens vi driver virksomheden. Og at det så, efter min opfattelse, kommer til at handle om, at strategi mere bliver en udviklingsretning. Og at vi i den udviklingsretning skal prøve at finde ud af, hvad er det vigtigste. Hvis jeg kigger på de offentlige, såvel som private virksomheder, som klarer sig, efter min opfattelse, allerbedst, så er det virksomheder, som har noget meget simpelt, som er deres omdrejningspunkt. De ved, hvad der er det vigtigste. Og det er som regel ret banalt. Men det er til gengæld tydeligt igennem organisationen og den måde, de tænker og handler og agerer på, og organisationskultur, at det er det vigtigste. Og så tror jeg, man skal fortælle sig selv og sin omverden utrætteligt om det. Jeg tror, man skal gentage sig selv, gerne i mange variationer og udgaver, men i virkeligheden gentage sig selv. Fortæl, hvad det er, du og virksomheden ønsker at opnå. Og bed derefter, fortæl dine medarbejdere, dine vigtigste interessenter om det. Og så bed derefter dem om at fortælle dig, hvordan de har tænkt sig at gøre det. Der er også en vigtig pointe, tror jeg, i at få afkodet og lyttet til, og lyttet opmærksomt interesseret til, hvordan de så har tænkt sig at gøre det. Og så tror jeg, det handler meget om at give rådrum og opbakning. Altså ikke styre og kontrollere og overvåge sig igennem, som Adam Smith ville have foreslået, men prøve at få de her aktører og mennesker til at tilpasse deres handlinger på en måde, så det støtter op omkring den her udviklingsretning. Ørstrøm, han fortsætter fra det med de udfordringer, vi har osv., så siger han noget, som jeg synes, der er ekstremt relevant og interessant. Han siger nemlig, at der er to ting, vi skal gøre. Den ene ting, det er, at vi skal flytte befolkningens bevidsthed, eller udvikle folkets bevidsthed, så de erkender og forstår det problem, der ligger foran os. Det tror jeg er en meget, meget vigtig pointe. Fordi det øjensynligt er et af de steder, der udfordrer os. Jeg skal nok vende tilbage til, hvorfor jeg tror, vi vender tilbage til at gøre tingene, som vi plejer. Men det er i øvrigt også i Otto Scharmers bog, Teori U, en af de allerstørste erkendelser, han selv får i den 10-årige proces, det er for ham at skrive bogen. Det er en samtale med Bill O'Brien, som er leder og direktør i et tysk pensionsselskab. Og Bill O'Brien, han siger, den vigtigste erkendelse, jeg har gjort mig, når jeg laver forandring og udvikling, det er i virkeligheden, at forandring og udvikling, det er afhængig af den forandring og udvikling, der sker inde i dem, der skaber forandring. Der udvikler forandring, der implementerer forandring, der udlever forandring. Det handler om, det er et nyt mindset, at om vi er i stand til at tænke anderledes og agere anderledes, siger både Ørstrøm og Scharmer og O'Brien, er udfordring. Og så siger Ørstrøm i øvrigt også, at vi skal internationalt netværke og skabe de her løsninger, som har en global karakter. Rifkin har også sagt det, en filosof har sagt det, at de kriser, som vi er underlagt i den her verden lige nu, kalder på et spring i empati. Og jeg synes, det ligger i forlængelse af de andre argumenter, at den her empati handler om at kunne indleve sig i andre mennesker, men måske også at kunne indleve sig i sig selv og sit eget tankesæt. Forstå, hvordan det er, jeg tænker og agerer og handler i forhold til det, der er brug for, efter min mening. Men det skal jeg vende meget mere tilbage til. Ja. Jeg tror, at det, der er brug for, det er den her nye tilgang, det her nye mindset. Det drejer sig ikke om, at den enkelte person skal producere mere. Men det drejer sig selvfølgelig stadigvæk om, at vi skal have mere ud af hver enkelt ressourceenhed.
Lykketoft sagde det i den samme udsendelse, som Ørstrøm var deltager i. Det er slut med den vækst, som vi kender den. Men det betyder ikke, at vi ikke kan skabe større livskvalitet. Og jeg mener stadigvæk, det handler om innovation og iværksætteri. Men ikke kun i den klassiske Schumpeter-forståelse, hvor det er sådan en økonomisk værdiforøgelse. Jeg tror også i høj, høj grad, det handler om en nyere og bredere forståelse af innovation og iværksætteri, hvor vi taler om sociale, kulturelle, mellemmenneskelige og samfundsmæssige forhold, hvor der er behov for innovation og iværksætteri, af nogle nye tilgange, af nogle nye måder at forstå verden og dens problemer og de løsninger, der skal til på. Ja, jeg tror på, at vi har et enormt brug for at videreudvikle det her mindset. Og hvorfor er det så svært? Ja, først og fremmest, så er der jo en del af strategilitteraturen, der har været optaget af det der argument, culture always beats strategy. Altså, vi kan lave alle de fine strategier og implementeringstiltag og handlingsplaner osv., og så viser det sig alligevel rigtig ofte, at vi gør lidt, som vi plejer. At vores tænkning og vores adfærd, vores handlinger følger de vaner, som vi nu engang har, og vi gentager de mønstre, som vi nu engang har automatiseret. Kort at tale om 70% af alle forandringsprojekter mislykkes. Drejer, strategiprofessor for Aalborg, taler om 90% af strategiprojekterne mislykkes. Hvorfor er den her fejlprocent så høj? Der tror jeg, at vi skal forstå hjernen, og at den fungerer ud fra et princip om mindst mulig energiforbrug. Hjernen vil gerne ned på standby. Hjernen vil gerne hele tiden spare energien og gå ned og gøre, ligesom vi plejer. Det er sådan set hjernens foretrukne position. Den elsker sådan set, og den er rigtig, rigtig dygtig til at gøre, ligesom vi plejer. Fredens og Prehn taler i den der bog om, at 85% af vores tanker og handlinger og aktiviteter, de er automatiseret. Dem gør vi i virkeligheden uden at tænke ret meget over det. Vi, som Sharmer vil sige, downloader den måde, vi plejer at gøre det på. Og det vil sige, det er i virkeligheden den impuls, vi får fra det automatiserede tankesystem og handlesystem, det er, når vi står over for en situation, så får vi en impuls om at gøre, ligesom vi plejer. Hvis man gerne vil ændre det mønster, hvis man gerne vil forandre sit mindset og gøre det anderledes, end man plejer, så medium stresser man i virkeligheden hjernen, fordi man jo siger, nu skal jeg holde et nyt mønster ind. Nu skal jeg tænke på det her på en anden måde, end jeg plejer, som, hvis man ellers tror, det er en god idé. Så medium stresser man hjernen, fordi hjernen hele tiden, den gamle del, den ældste del af hjernen, hele tiden siger, hvorfor gør du ikke bare ligesom du plejer, Michael? Som I kan se, så er der brug for, at jeg engang imellem tænker lidt på vægten. Og det gør jeg også. Og der er to gode tilgange, som alle vist er enige om. Kost og motion. Og når det så lykkes mig engang imellem at smide et kilo, og jeg står på vægten og nyder det og slapper en lille smule af, så står der Otello over det hele heroppe. Altså, og det er særligt, når vi så bliver presset, og vi har travlt, og vi skal nå noget mere, så slår automatikken endnu mere igennem, og vi gør i højere grad, som vi plejer. Og derfor så er det en udfordring at ændre mindset og ændre vanen. Jeg tænkte på det på et tidspunkt som forhold mellem hest og rytter. I kan godt se, hvem der er stærkest af de to der. Og jeg har haft den her slide med nogle steder, hvor der er en, der siger, at det må da være traktoren. Det er ikke lige den, jeg tænker på. Det er mellem hest og rytter. Hesten er den stærkeste, men rytteren er den klogeste. Og det der billede skal bare sådan på en måde symbolisere, at hesten, det er vanen. Og den vil gerne gå den vej, den plejer, og den er meget, meget stærk. Men hjerneforskningen har åbnet den her indsigt for os, der handler om, at vi er klogere end det. Vi kan godt bestemme os for at gøre noget andet, gør det anderledes. Vi kan træffe beslutninger om det. Vi skal bare passe på,
Fordi hesten har det med at løbe af med os. Jeg har arbejdet lidt med det her princip og de her tanker i en organisation, og det var lidt morsomt, fordi i sidste uge der fik jeg en mail, hvor overskriften på mailen, jeg behøver ikke engang at åbne den, overskriften var, jeg har problemer med hesten, udråbstegn. Og så kunne jeg så kigge lidt nærmere ind i det. Så altså, ligesom vi gerne vil forandre og udvikle os, der er vi i virkeligheden udfordret af, at der er nogle meget stærke kræfter, der gerne vil gøre, ligesom vi plejer. Jeg har kunnet finde en enkelt videnskabelig artikel, som kigger ind på det her med, hvor lang tid skal man holde det nye mønster, inden det bliver automatiseret? Hvor længe skal jeg gå medium stress i hjernen med at spise gulerødder og broccoli og laks, inden jeg får den automatiske impuls, at det er det mad, jeg skal spise? I stedet for, at den falder over og siger, hvorfor skal vi ikke bare spise, ligesom vi plejer, Michael? Det er meget lettere. Hvor lang tid skal jeg holde det der nye mønster? Ja, der har jeg kunne finde en videnskabelig artikel, der i virkeligheden adresserer netop det. Fordi jeg tror, der var omkring 100 forsøgspersoner. Og det, man kiggede på, det var lige nøjagtigt kost- og motionsvaner. Hvornår havde de her forsøgspersoner etableret det, forskerne opfattede som et nyt automatiseret system i deres tilgang til verden. Det tog for de hurtigste 18 dage, for dem, der var længst tid om det, 254 dage. Jeg har lagt dem sammen og divideret dem med to, og det giver 4,5 måneder. Og jeg tror, det er en rigtig, rigtig vigtig forklaring på, hvorfor 70% af vores forandrings- og udviklingsprojekter mislykkes. Hvorfor vi rigtig, rigtig ofte ikke får etableret de nye vaner og adfærdstilgange, som vi så brændende ønsker os, og som vi har så hårdt brug for. Fordi hvornår har I sidst været med i et forandrings- og udviklingsprojekt, hvor man med en simpel, let tilgængelig ting brugte op imod et halvt år på at få implementeret denne nye tilgang? Hvis der bare er en lille snært af noget Adam Smith-tænkning, så vil man sige, vi har andre ting at foretage os i den her virksomhed. Hvis du tror, vi har tid til at rende rundt og arbejde med småting, og så bruge 4-5 måneder på at etablere et nyt mønster, så må du tage fejl. Så tager du fejl. Vi har en hel del andre vigtige ting for. Så jeg tror, vi undervurderer, hvad der skal til for at forandre og udvikle. Ikke desto mindre, så tror jeg, der er tre ting, som spiller en enorm rolle i det her med at forandre og udvikle vores mindset, nemlig de tre ting, som jeg nu vil tale lidt om. Stemning, mening og fokus. Lad mig starte med fokus og mental energi. Det er konklusionen på min egen PhD-afhandling, som i virkeligheden handlede om at se på, hvordan HRM, Human Resource Management, strategi, netværksaktiviteter og så ledelsestilgangen. Hvordan de fire områder kan understøtte en transformation fra ikke innovativ til at blive en mere innovativ virksomhed. Og jeg skal love jer for, at jeg arbejder benhårdt i de der fire felter, både teoretisk og empirisk. Men jeg kunne ikke få skabt et mønster. Jeg kunne ikke få en sammenhængende et sammenhængende mønster ud af alle mine anstrengelser. Og det konfronterer jeg min vejleder med, så sagde han, kig dataen igennem en gang til. Så gjorde jeg det. Så jeg stadigvæk ikke noget mønster, så sagde han, kig dataen igennem en gang til. Og det er der, hvor man har brug for mental energi, skal jeg lige hilse at sige. Det gjorde jeg stadigvæk ikke noget mønster, så sagde han, så er du nødt til at skrive det. Det er nedtur efter mange års hårdt arbejde. Men så var han så flink, Henrik Sørensen, og inviterer mig her til Aarhus en aften. Jeg tror, der var 3 uger til, at jeg skulle aflevere afhandlingen. Og vi arbejdede en hel dag på det. Jeg spurgte, og han svarede, og vi diskuterede. Og så var han ovenikøbet så flink, at han inviterede mig på middag. Og dengang vi arbejdede hele dagen, så sagde han, nu går jeg ud og steger bøfferne og åbner vinen, og nu gider vi ikke det her mere, Michael. Du må skrive, at der er ikke noget mønster. Det er også en del af forskningen. Ja, ja. Og det gjorde vi så, og så mens vi sad i løbet af aftenen og snakkede og hyggede os, så kom selvfølgelig det her dumpende ind igen. Og pludselig, så i vores dialog, så opstod der en tanke om, at vi måske kiggede på det her helt forkert. Og at hvis jeg i stedet for kiggede på det som
Hvor har nøgle medarbejdere og ledere deres opmærksomhed? Hvad sætter de fokus på? Og min PhD-afhandling, den består af to studier. Et studie af de ikke innovative, de virksomheder, der ikke har formået at transformere sig. Og så et større studie af nogle virksomheder, som havde lykkes med at transformere sig. Og ved at kigge dataene igennem en gang til med den tænkning, hvor har de her mennesker, medarbejdere, nøglemedarbejdere og ledere deres opmærksomhed? Hvad taler de om? Hvad retter de deres opmærksomhed og fokus på? Så lagde dataene sig på en nogenlunde pæn linje. Så var der sammenhæng. Efter min PhD-afhandling må jeg indrømme, at jeg sådan fortsatte mit fokus lidt på, hvad i verden betyder det her med, hvor vi sætter vores fokus. Og så stødte jeg på Sonja Lyubomirsky, som er en russisk-amerikansk psykolog, som siger, at vores almene veltilpashed, det følger en normal fordeling, siger hun. Det vil sige, og hun kalder det er et setpoint. Hvor er mit setpoint for, hvor almen veltilpas jeg føler mig? Det følger normal fordeling. Det vil sige, langt de fleste af os, vi har et setpoint, der ligger herinde i midterfeltet, hvor man siger, hvordan er din almen veltilpashed? Ja, den kunne være meget værre, men den kunne også være noget bedre. Og det er derfor, vi kan sige, at Ole Henriksen, det er ikke normalt. Han ligger herude blandt nogle ganske få andre. Så det er også en måde ligesom at få styr på det. Men det, der er interessant, det er, at Sonja Lyubomirsky, hun har brugt det meste af hendes forskningskarriere på at prøve at finde ud af, hvad er det, der bestemmer, hvor det her setpoint sidder. 50% er arv. 10% er omstændigheder. Og omstændigheder, det er altså huse og biler og både og fladskærme og ny elektronik og devices og hvad ved jeg. Og wellness-ture. Men det er kun 10%. Hvis I prøver at kigge i reklamerne eller de store virksomheders markedsføring, så vil de altså gerne lave de der 10% om til 80-90, at vores liv bliver mere meningsfuldt, og vi bliver mere veltilpasset, hvis vi lige får det eller det eller det, eller får mulighed for at erhverve os det eller det eller det. Det er kun 10% for de mennesker, der lever over fattigdomsgrænsen. Og så kommer der en ting mere. Det udvandes. Hvis I ser Martin Seligman, og der er en reference til det på en af slidene på TED.com, så taler han om nogle af de samme ting. Han siger, det er som at spise fransk vaniljeis. Første bid er 100%. Når du er nede ved 6. bid, så kan du ikke smage noget. Det udvandes, så det er hård kritik på Adam Smith, vil jeg sige. Det, der er det aller vigtigste, det er, at det Sonja siger, synes jeg, det er, at 40% af, hvor det her setpoint det er placeret, det er styret af, hvor vi retter vores opmærksomhed henad. Hvad vi så og sige kigger efter. Det er meget banalt at argumentere for det, synes jeg. Og man kan sige, det er jo i floskelsafdelingen, smil til verden, og den smiler til dig. Men det er ikke desto mindre det, som Sonja forsøger at argumentere for. Hvor retter du din fokus henad? Hvad kigger du efter? Kigger du efter, hvor det går galt? Lytter du til radioavisen eller medierne? Jeg hørte Peter Lund Madsen i løbet af sommerferien i radioen. Han sagde, hjernen er gennem evolutionen. Den har en bias i retning af det negative. Vi er på en eller anden måde drevet og styret af alt det, der ikke lykkes. Alt det, der går galt. Og så vil Sonja sige, tror jeg, at hvis vi lader os påvirke af det, og hvis vi sætter vores fokus efter det og kigger efter det, så flytter vi vores setpoint i den der retning. Jeg siger ikke, det er den forkerte retning. Jeg siger bare, at jeg vil gerne skabe den her bevidsthed om, at vi har en indflydelse på, hvordan vores almen veltilpashed etableres. Der var nogen, der sagde til mig på et tidspunkt, Michael, du får det til at lyde som om, at hvis vi alle sammen var ligesom Ole Henriksen, så var det hele fantastisk. Og det vil jeg gerne understrege, det er ikke det, jeg prøver på at sige. Jeg prøver på at sige, at vi skal forstå, at vi selv har en indflydelse på, hvordan vores fokus og det, vi så at sige kigger efter, er med til at afsætte en række følelser og også stemninger i kroppen af os. Sprogligt er jeg også blevet meget interesseret i at prøve at forstå sprogets betydning i forhold til udvikling og forandring. Og jeg tror, der er en enorm forskel på, om man prøver at tale tingene op, eller man taler tingene ned.
Jeg var faktisk i en organisation for ikke så lang tid siden, hvor det her var en af konklusionerne på sådan en lille analyse, vi lavede, at der var en tendens til, at man egentlig arbejdede fint sammen, havde det godt, var respektfulde for over for hinanden, men at man havde en tendens til at slutte af med at tale tingene ned, at kigge efter det, der manglede, at fokusere på det, der ikke var i orden. Og jeg måtte komme med den skuffelse meddeles til dem, at de ville blive ved med at kunne finde noget, der manglede, og der ikke var i orden. Og at man ved at alene være prøve at blive bevidst om sin egen måde at kommunikere på, kan være med til at lave en forskel. Fordi det også er en rettesnor, ikke bare for følelserne, altså ikke bare for den almene veltilbadshed, man føler, men også for den adfærd og tænkning og adfærd, der kommer ud af det. Og bare lige den sidste ting på fokus. Og nu skal jeg ikke gå i detaljerne med det, men vi har to centre i det limbiske system af hjernen. Det ene hedder amygdala, det andet hedder hippocampus, og de er tæt forbundne. Og de fungerer ligesom muskler. Jo mere man bruger dem, jo større bliver de. Og amygdala er vores alarmberedskab, bærer vores følelser, vores negative følelser, vores irritation, bitterhed, afstandtagen, angst, frygt osv. Hvorimod hippocampus bærer følelser af spændende medlæring, interesseret, har lyst til at medvirke til udvikling osv. Og der kan jeg ikke lade være med lige at nævne for jer, at vi Fredens og Prehn er inde på i deres bog, at der er fem tilgange, hvorved vi ved, at vi kan fremme celledeling i hippocampus, hvis vi bevæger os. Og jeg taler ikke om at løbe en maraton eller en halvmaraton. Jeg taler i virkeligheden om at lægge en daglig eller hver anden dag en spaceretur ind på 20 minutter. Og så skal I bare gøre det i gennemsnitlig 4,5 eller 5 måneder. Så er der en god chance for, at I bliver ved med at gøre det resten af livet. Og den spaceretur fremmer celledeling i hippocampus. Hvis jeg skal gå lige på hårdt og lige på til konklusion eller lige på til en forståelse af det, så vil jeg sige, en spaceretur hver anden aften fremmer jeres evne til konstruktivt at løse nogle af de opgaver, I står overfor. Spise rigtigt følger alle de ernæringsråd og kostvejledninger, som vi kender. Så skal vi beskæftige os med noget, der gør os glade. Beskæftige os med noget, vi synes, der er interessant og spændende, og som vi godt kan lide. Vi har en frygtelig tendens til, synes jeg, at udskyde det til weekenden, eller til juleferien, eller til næste sommerferie. Vi skal bringe det ind som en gerne daglig aktivitet. Skal vi sove 7-8 timer, gerne 8-9 timer hver nat? Og for de af jer, der ikke lykkes med det, må jeg bare sige, at Adam Smith har ikke levet forgæves. Og så meditation. Det er en måde at fremme celledeling i hippocampus. Vi kan løfte det der almindelige niveau, den der almindelige celledeling, som sker hver eneste dag, 1000 nye celler i hippocampus, helt op til 2000 nye celler, ved at følge de her fem simple spilleregler. Mening. Jeg tror, at vi glemmer det, som Torkild Molly Søholm er inde på her. Vi glemmer at tilrettelægge meningsdannelsesprocesser, når vi forandrer og udvikler. Vi glemmer at få folk, medarbejdere, nøgleinteressenter til at deltage i processer, som handler om at finde ud af, hvad er meningen med det her for mig? Og så er der måske nogen af jer, der tænker, det er ikke nogen af mine medarbejdere. Jeg har ikke nogen, der ikke kan se meningen med det. Og det kan også godt være, det er rigtigt. I skal bare huske, at det I opfatter som det meningsfulde, og det I forstår ved meningen omkring forandring og udvikling, det tør jeg godt at våge den påstand, det er ikke det samme som jeres medarbejdere opfatter. Så jeg tror, der er grund til også at argumentere for at skabe rum for meningsskabelse og meningsdannelsesprocesser, også på mellemleder og på det udførende niveau. Fordi der er i hvert fald én ting, jeg tror, der er meget vigtigt at forstå omkring det meningsskabende, det er en individuel, personlig, indefra og ud proces. Hvad der er meningsfuldt for mig, det er kun mig, der kan reflektere mig frem til det, og argumentere mig frem til det, og arbejde mig frem til det. Så der er en fare for, synes jeg, og jeg ser det også nogle gange,
at mening er noget, man i høj grad gerne vil overlevere fra den øverste ledelse til mellemleder og til det udførende niveau. Nu skal I høre, hvad der er mening med vores nye strategi. Jeg tror, vi i højere grad skal skabe rum for at sige, og tid til, at de her mennesker, de kan svare på spørgsmål, hvad kan være meningsskabende for dig i forhold til vores strategi? 50% af vores mentale energi er optaget af, når der er store forandringer på spil, så er 50% af vores mentale energi, som vi skulle bruge på arbejde, er optaget af, hvad betyder det her for mig? Hvad handler det om? Hvor bliver min position? Og så videre, efter Torgild Molle Søholms opfattelse. Mening er et spørgsmål om at prøve at forstå tingene i en større sammenhæng, og meget gerne styret af et endeligt formål, som også meget gerne skal gå ud over en selv. Det meningsfulde er det, der sker, når det her det også på en god måde påvirker andre end mig selv. Og så har Poul Felter Mikkelsen jo på Børsens Forlag udgivet en bog, der hedder Strategi med mening, hvor I de argumenterer for, at det at arbejde med noget meningsfuldt også frigiver det lille belønningsstof, hjernen kan udskille, der hedder dopamin, som får os til at føle os rigtig godt tilpas. Altså når vi arbejder med noget, vi kan forstå, og noget, vi kan se mening med, og vi kan forstå vores egen rolle på en konstruktiv og god måde, så belønner hjernen os med dopamin. Og Poul Felter Mikkelsen har lavet den her undersøgelse, som I kan se før finanskrisen. Tallene er indsamlet i 2004-5 med de der overskudsgrader. Men at sammenhængen er, at jo mere meningsfuldt de her medarbejdere og ledere oplever deres arbejde, jo bedre er overskudsgrad. Det er mig, der for egen regning har tilføjet livskvalitet. Det siger det ikke noget om i undersøgelsen, men jeg føler mig overbevist om, at det hænger sådan sammen. Carl Weick er organisationsteoriens store bidragsyder på det meningsfulde. Og han siger, at mening det skabes i moment of insights. Det er jo, hvis man oversætter til jysk, så er det aha-oplevelser. Altså, at mening opstår hos det enkelte individ, når man siger, aha, det er sådan, det hænger sammen. Når det er derfor, vi gør det. Når det var det, det skulle til for. Og jeg kan sige til jer, at min opfattelse er, og det gælder den offentlige i særdeleshed, men jeg synes også, jeg hører det og ser det i den private sektor, særligt jo større virksomhederne bliver, at det kniber med i alle tilfælde at kunne se mening med de ting, man foretager sig. Men der er ikke desto mindre stadigvæk ret hårdt pres på, tryk på, forventning om, at det sker, og at det sker hurtigt. Faktisk i nogle tilfælde så hurtigt, vil Carl Weick sige, er jeg sikker på, at der ikke er tid til at tænke på, hvad er det meningsgivende, eller opnå nogen aha-oplevelse for den enkelte. Og Carl Weick siger, at det store problem er, at meningsskabelsesprocesserne fungerer fint nok på bestyrelse- og direktionsniveau. For der afsætter man tiden, der tænker man, der reflekterer man, der er man i dialog om de nye tiltag, de nye strategier, de nye hensigter. Problemet er bare, at den topledelse så vender sig om til mellemlederne og siger, vi er allerede lidt bagefter, vil I godt skynde jer at implementere strategien? Jeg siger mellemlederne og vender sig om til medarbejderne og bruger endnu kortere tid på at fortælle dem, hvad strategien handler om, og sige til dem, at de skal skynde sig at komme i gang. Så vi har noget her omkring mening, tror jeg. Og så det sidste, som jeg virkelig har glædet mig til at sige noget om, og det er stemning. En, synes jeg, på mange måder vanskelig, tilgængelig størrelse, men som vi alligevel ved en hel del om. Stemning smitter nemlig. Stemning smitter værre end influenza og forkølelse. Det er faktisk sådan, at vi mennesker er trådløst forbundne hele tiden. Vi er hele tiden i kontakt med hinanden, i hvert fald hvis vi lytter til Daniel Goleman og læser hans bog om social intelligens. Deri beskriver han, at et italiensk forskerteam i 1995 opdager det, vi nu kalder for spejlneuroner. Og det gør de ved et tilfælde, som det tit er situationen inden for forskning. Det står beskrevet i social intelligens på den her måde, at en ung
forskningsassistent i Italien kommer hjem efter frokost i 1995. Og der var man ikke så optaget af hygiejnefaktorer åbenbart, så han kommer spisende på en stor is. Han er ikke blevet færdig, selvfølgelig alle steder i Italien. Så kommer han ind, spiser med en is. Og inde i laboratoriet, der har man aber. Og man har de her aber, de bliver hjerneskannet kontinuerligt, fordi man er ved at undersøge abernes hjerner. Og scanningen kører hele tiden kontinuerligt på nogle computerskærme ind i det her laboratorium. Og det, der sker, da den unge forskningsassistent kommer ind, det er, at en af aberne får øje på det der isspiseri. Og den sidder fuldstændig bumstille, den her abe. Den er fuldstændig frossen, men den kigger kun på ham, den unge, der spiser is. Og det scenarie er der en professor, der opdager. Og så kigger han over på computerskærmen, og så er det overraskelsen kommer for ham. Fordi han kan se, at det område i abens hjerne, der svarer til at bøje armen og tykke og synke og spise, er aktiveret. Det er oplyst. Så siger han, det kan ikke passe. Spis noget mere, unge mand, siger han. Lad os få en is mere ind. Og det, de finder ud af, det er, at den er god nok. Altså, vi får signaler fra de nervebaner, der efterligner den pågældende følelse i vores egen krop, og dermed sker smitten. Vi iagttager, det igen er amygdala, der lynhurtigt iagttager nogle af de her mikrobeskeder, som de på MIT har fundet ud af, at vi sender mellem 2.000 og 4.000 mikrobeskeder hver dag. Det er ikke noget at sige til, man nogle gange er træt, når man kommer hjem fra arbejde. Mikrobeskeder er subtile, uden for det sproglige felt beskeder, som vi sender hele tiden. Glans i øjnene, en trækning ved det ene øjenbryn, farven i kinderne, hele kropssproget, intoneringen af stemmen, alt hvad jeg foretager mig, det vælter ud med mikrobeskeder til min omverden. Og omverden er i det her tilfælde jer. Og jeres amygdala sidder og aflæser det hele lynhurtigt. Inden I når at tænke over det i neokortex, så har amygdala aflæst stemningen. Hvor er han henne, Michael? Hvordan har han det? Er han klar? Har han lyst til at være med? Alle de der beskeder, de vælter ud fra os hver især, og vi bliver påvirket på den her måde af hinandens stemning. Og jeg kan ikke anbefale jer at prøve at manipulere det. Fordi hvis man vil prøve at signalere med nogle andre mikrobeskeder, end man egentlig er optaget af, end det egentlig fylder rent følelsesmæssigt hos den enkelte, så vil de andre amygdala ret hurtigt aflæse noget i retning af, der er uoverensstemmelse mellem beskederne. Pas på den der person. Lad vedkommende lige være lidt, for der er noget lunken ved den her person. Altså, og de her stemninger, følelser, smitter vi hinanden med, og jeg tror, de er ekstremt afgørende for, om vi lykkes med at forandre og udvikle os. For jeg tror, de har at gøre med at frigive energi eller lukke af for energi. Jeg hørte for nylig om en virksomhed, jeg ved ikke om det er rigtigt eller det er en historie, men de havde et spejl lige ved indgangsdøren, og over spejlet, der stod der, gider du arbejde sammen med ham her i dag? Og det kunne godt være, at man lige skulle tjekke der. Jeg ved godt, at vi jo alle sammen kan have både plusdage og minusdage. Men jeg tror, vi skal prøve at forstå, at de mikrobeskeder, vi sender, får vi jo også tilbage. Fordi hvis vi smitter de andre med, at vi signalerer, at det her det bliver en spændende og interessant dag, hvor vi godt kan gøre en forskel og lave en forandring, så er der pokkers til forskel på det, vi også får tilbage. Og på den her måde er vi selv enormt meget med til at påvirke og skabe den stemning, som nu engang er i det rum, vi befinder os i. Og jeg tror, det har rigtig meget at gøre med, om vi frigiver energi eller lukker af for den. Om vi løser de opgaver, vi er stillet over for. Om vi løser dem på en god måde. Om vi endda oven i købet kommer hjem med mere energi eller lige så meget energi, som vi gik på arbejde med. Eller det modsatte. Og det mærkelige ved det her, det er jo, jeg tror, vi alle sammen kender det der med, at man kommer ind i et rum eller i en situation, hvor man bare tænker, hvad er det, der sker? Jeg synes slet ikke, jeg kan komme i gang. Jeg synes slet ikke, hvad i verden er det?
Og det har, tror jeg, helt sikkert en hel masse med mikrobeskeder og stemninger at gøre. Selvfølgelig også mange andre ting. Yes. Ja. Lad mig prøve at samle op her ved at sige, at jeg tror, vi skal leve af vores evne til at forandre og udvikle os. Og ikke mindst at udfordre og udvikle vores, sådan som jeg opfatter det, eksisterende mindset, eksisterende tænkning omkring det at drive og udvikle og skabe bæredygtige virksomheder og organisationer. Og jeg tror, at der er selvfølgelig et utal af variable i spil. Og det er måske det, der er en del af udfordringen. Og vi ved mere og mere om en hel masse ting. Derfor så tror jeg, at tiden også er inde til at prøve at holde tingene mere simpelt. Prøv at finde ud af, hvad er det vigtigste. Definere det og skab en udviklingsretning. Skab rådrum og opbakning til de handlinger, der peger i den ønskede retning. Og så tal utrætteligt om det. Gå på afstand af jeres egen tænkning og jeres eget sprog og lyt efter, hvad er det, I siger? Hvordan tænker I, og hvad er det så, I siger? Og opdag der, ligesom Ørstrøm og Bill O'Brien og Sharma er inde på, at her er, efter min opfattelse, nøglen til forandring, der lykkes. Bæredygtig forandring. At vi her på den her måde kan ændre mindsetet, tænkningen og de følelser, det afsætter i kroppen på os. Og det tror jeg, det er første ordens aktiviteter for det, man kunne kalde klimaet. Og som ret hurtigt også bliver til virksomhedskultur. Jeg tror bare, at vi skal, i stedet for at prøve at lave KPI'er og indsatser og implementeringsplaner og alle de der ting, så tror jeg, at vi skal prøve at ændre mindsetet og vende ind til noget, der er mere simpelt, og så prøve at udvikle os derfra. Det er bestemt ikke let. Jeg tror bare på, at det skaber en mere bæredygtig udvikling. Yep. Så er der 6 minutter, indtil vi skal ud i trængslerne igen. Spørgsmål, kommentar. Det er et vældig godt spørgsmål. Jeg er ingeniør, siger den her person, og jeg er vant til at tænke i implementeringsplaner. Så hvordan får jeg det her budskab ud? Jamen, det er en vældig godt spørgsmål, synes jeg. Og det er den reaktion, jeg tit hører, siger, det er en god pointe, men hvad gør vi så? Jeg tror, udviklingen handler om, at vi også gør plads til at tænke det der med, at løfte foden lidt for speederen og trykke lidt på bremsen. At vi tager fart ud. Jeg var i en offentlig organisation sidste år, hvor 70 medarbejdere gav hinanden en halv time hver uge til at sidde med deres egen lille kinabog og reflektere over, hvad der giver mening. Og hvad de fokuserede på. Og det gav et væld af fantastiske historier, som de fortalte hinanden om, at de havde opdaget, hvor det gav mening, og hvor der var en forandring og en udvikling at spore. Og jeg tror, det skal starte på den måde. Jeg tror, det skal starte på den måde, at vi prøver på at tage hastighed ud, prøver på at sætte fokus på nogle af de her ting, og så er en af mine vigtigste anbefalinger, det er, start med noget meget, meget simpelt. Lad nu folk opdage og mærke, at der er noget her. Jeg har også nogle gange brugt det der billede på amygdala og hippocampus som de røde mænd og de blå mænd. Og det er altså ikke politisk. Jeg er ikke politisk aktiv eller interesseret. Men der er så nogle virksomheder, der har brugt de der blå optimister og stillet dem på bord, fordi de symboliserer hippocampus. Og at vi kan lære og udvikle os. Vi kan lade sproget pege opad og skabe en udvikling i alle situationer. Og så de siger, det gør en forskel på de møder, de holder. At de lige en gang imellem trykker på ham der optimisten, som så minder dem om, at
der har mulighed for at dreje det. Så jeg tror, mit svar er, prøv at implementere det banalt, simpelt, men prøv at så lytte efter, om der begynder at blive talt om det. Om der begynder at blive nogle tegn på, at der er en udviklingsretning at spore, og så tal om det og understøtte det og give rådrum og opbakning. Der var en markering længere nede. Jeg synes, det er fremragende at bruge i strategiimplementeringen, som jeg selv arbejder rigtig meget med. Men hvis man tænker det i nummeret større billede, hvad så? Kan vi gøre noget på en nation? Og hvordan kunne man, hvis man skulle give et opråb til vores politikere, hvordan kan man så i den krisesituation, der står i nu, hvordan kan vi komme ud af det? Jeg tror, man kan. Prøv at se det lille land, Bhutan, der ligger der mellem Indien og Kina, som jo har lavet deres eget lykkeindeks og virkelig prøver at arbejde. Jeg tror sagtens, man kan nationalt. Men jeg er nervøs for, om det går. Han har sagt, som der var en, der sagde til mig for nylig, han mente, at det var en af forklaringerne på Romerrigets sammenbrud. Det var, at de var blevet for selvfede, og de opdagede ikke, at hele deres tænkninger og tilgang blev undermineret og så videre. Og jeg synes, der er rigeligt med signaler på, at det er mere end højaktuelt. Så derfor håber jeg jo, og derfor har jeg også en stor sympati for Johanne Schmidt-Nielsen, når hun siger, det er ikke sikkert, at vi skal vækste. Der er også en Christensen, som er nu lektor emeritus fra DTU, hvor han siger, lad nu være med at tale om vækstsamfund, tale om udviklingssamfund, og det er et meget mere interessant samfund, hvor vi kan blive bedre og dygtigere til at gøre nogle ting, men lad nu være med at tro, det skal bero på vækst, for hvor vi kan ikke gøre det, vi kan umuligt indfri alle de forventninger, der er rundt omkring i nationale parlamenter omkring vækst. Det kan ikke lade sig gøre. Men der er stadigvæk ikke nogen. Altså, hesten, den går videre. Men jeg tror, der er et enormt behov for det. Og jeg tror sagtens, det kan lade sig gøre nationalt. Og jeg vil godt tilføje her, at Danmark har, så at sige, på mange måder potentiale til at være et sted, hvor det kunne ske. Det kunne jeg godt tænke mig at kunne være afslutningskommentaren.